Velkommen til Mund og Køkken. I dag så skal vi lave en dansk hotdog. Og så starter vi med at finde en normal hotdogbrød. Så knipper man sådan af. Og skal man bruge sådan en kniv. Og så skærer man løs. Franskerne, de er sådan lidt usunde. Så bruger vi simpelthen en gulerod til pølse. Man skal enderne af. Så er det bare. Det er jo fint. Lige så godt. Og så skal jeg bruge noget i køleskabet. Og så finder vi lige noget i køleskabet. Ja. Normalt lige nu, så prøver man jo omelade og ketchup i. Men vi prøver noget lidt dirty. Ja. Vi tager faktisk noget pomfritsovs. Og det er bedst, hvis man kan finde nogle råvarer, der er lidt for gamle. Og så er der også godt lige, at man kan få noget dressing. Noget dressing? Fra koffein. Ja. Eller syltetøj. Det er også altid lækkert lige at få på sin hotdog. Eller dansk hotdog. Og så kan man faktisk også gøre det helt nye, trendy. Man prøver bare salami spejlpøls på. Så tager vi først med. Nu skal jeg se. Hvad skal vi her? Og det prøver vi så bare på der. Og der tror jeg fik fat på den der. Så putter vi syltetøj på. Ja, der skal jo godt med syltetøj på. Ja, vi har faktisk lige købt en ny til det. Og så skal vi lige kigge på den. Den ser fristende ud, hva'? Det putter vi på i stedet for de der syltede rødder. og så har vi puttet salamin på. Skal vi lige have sådan en lille strand her. Og det var dressing? Ja, det var dressing, fordi nu kommer det delikate. Altså, det var det, der gør den god. Ja. Så lige... Det er pålægtsikkerhed. På med det. Og på med det. Sådan. Så fra gulerummet, så har jeg sådan nogle... Det her oppe i toppen. Jo. Og det kan man faktisk godt spise. Ikke kun hvis man er hest eller gris eller hvad man nu kalder det. Det kan man faktisk også godt. Fordi det gør den bare endnu mere lækker. Det kan jeg godt sige. Altså, det er ligesom dild. Det er ligesom dild, den her. Det smager ligesom lækkert. Og så er der bare... dansk hotdog. Og så skal vi smage om vores danske hotdog. Smager godt. Spise, det smager fint nok. Men min assistent, hun er altså lige på skærestuen, og nu så lider hun med madforgiftning.